fucked up, som jeg har spildt min tid så mange gange. Men det er slut nu, for jeg har fundet en, der er så gammel. Velkommen til Paradise nummer 5! Jeg ved ham med en for en. Den næste, I skal møde, er en rigtig hottie, og han efterlader knuste hjerter på hver eneste diskotek. Hej Frede. Så et par stykker har du bare været kæreste med, og resten af os har bare været sammen med. Alle sammen. Så bare sindssygt ked af alle de mennesker, der kommer til at træde på. Jeg er så indebrændt. Jeg er så indebrændt. Jeg kan ikke mere, jeg vil ikke mere. Jeg tager hjem, jeg kan ikke mere. Ej, Holly, det kan du altså ikke. Du kan ikke tage hjem. Han er bare en idiot. Jeg vil ikke være her mere. Det bliver fucking spændende. Jeg håber bare sådan, at Paradise kunne være starten på en sangkarriere. Jeg vil bare meget hellere tage Boris i røven, før han tager mig i røven. Underlaget og overlaget. Pandora, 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 Pandora. Du, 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 du. Nu træder jeg rigtig meget på dig, så tager du dig, så træder du fandme også på mig. Kæft, hvor er jeg dum, mand. Det var simpelthen det dig, der var hjemme i næste uge. Oh my god. Oh my god. Tøs! Kæft, mand. Hende er en nye pige der. Prøv lige vent, Jeg skal lige... Jeg kan ikke koncentrere mig flere ting. Au, hvad Nej, men hvad var det, du sagde? Jeg sagde, hende er en nye pige der, lige kom ind der. I må jeg bare... Altså, er det Mette, vi snakker om? Ja, jeg tror ikke, det er det, hun her. Ja, her er Mette. Hende er en. Ja, præcis. Ved du hvad godt? Der er en bruser det her over, ikke? Ja. Så lige... prøv at vente. Lige lidt der. Sådan ind i bruseren. Tænd for vandet, sådan varme kroppe, eller du ved. Ja. Buk dernede sådan. Og så bare tage hende, og så bare få det der gardin derovre til at vride sig af. Ja. Gå et stykke, kan du godt se. Prøv sådan noget i for... Sådan lidt så. Altså gå. Hvad? Ej, det var rimelig sygt. Hold kæft, Ej, prøv det. Må jeg lave noget af det her hårdspil? Ja. Skål, mand. Men altså... Okay, den skal jeg på i aften. Hvad har du fået noget? På hotel? Ja. Jeg regner rigtig meget med hende her Jane der i aften. I aften? Ja. Okay. Måske, altså hun har sådan kigget lidt på mig sådan lidt og sådan noget. Ja, hvordan vil du så gøre det? Det er godt. Ej, er du allerede færdig? Jo. Jeg tror bare, jeg tager en gammeldags. Sådan rigtig sådan 2 timer, hvor du bare forfra og bagfra. You know my thoughts. Ja, jeg ved det. Du er ham, der holder i flere timer, hvis ikke 5. Let's party!